dyreste og den bedste vin. Den passer helt perfekt til det lækreste og mest eksklusive kød, til det sofistikerede menneske. Jeg elsker smagen af det bedste, og især når det kommer til rødt kød. Det her, det smager bare pissegodt. Kødet stammer fra en 22-årig, som jeg har samlet op i Hellerup. Jeg er kannibal. Ja, hej. Ja, det er mig. Nej, jeg vil høre, om du vil med ud på en date? Ja, nemlig. Så kan vi mødes der, hvor vi havde snakket om at mødes. Ja, okay, det lyder rigtig godt. Vi ses. Ej, tak. Et let offer. Her. Tak. Ja, jeg må altså indrømme, at jeg er vegetar. Er du vegetar? Nej, det vil jeg ikke lige just kalde mig. Hun er et værdigt bytte. Jeg glæder mig til at sutte kødet af hendes fingre. Efter vi har spist her, vil du så med en tur på stranden? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Itself feels no pain, Clarice, if that concerns you. For example, Paul will miss this little piece here, which is the part of the prefrontal lobe, which they say is the seat of good manners. Your profile at the border station. I'll trade you. Trade? Stop now, and I'll tell you what. How does that word taste to you, Clary? Hej. Om jeg vil lege? Søn, der er mad. Nej, jeg kan ikke i dag. Ja. En date? Jamen, det vil jeg rigtig gerne. Okay, jamen, vi kan godt mødes der, hvor vi aftaler. Ja, farvel. Blomsterne, de virker hver gang. Hun minder mig faktisk om en, jeg har kendt. Min mor. Hvad? Kan du ikke lide din mad? Jeg kan ikke lide det. Du skal. Nej. Så spiser du op.
Den ene stød den andens brød. Det har vi altid sagt her i familien. Nej, Jo, nej. Ej, vil I ikke godt holde op? hvad mener du? Hvis han ikke kan lide det, så skal han ikke spise det. Du behøver ikke, skat. Hun var så god ved mig. Jeg tænkte på, skal vi gå en tur på stranden? Jo, det kan vi da godt. Så lad os skåle på det. Jeg er fandme i tvivl. Hun smager sikkert pissegodt. Men hun er bare rigtig sød. Nej. Nej! Burde man slå sin egen mor ihjel? Hun minder mig om den eneste, der har elsket mig. Nej. Tag dig sammen. Gør det, du er bedst til. Nej. Nej. For nu er jeg færdig med at spise mennesker. Er du okay? Jeg elsker hende. Ja.